Budgie is a little helicopter. He is brave, a little hero. Budgie and friends are always working hard together. Pip and Chuck and Lionel in a new adventure. Budgie! Rocketing rotors! Oh. Budgie will always help if there's a problem. And if someone's in trouble, he's there on the double. He'll just grin and zoom off to the rescue. Budgie and friends are always working hard together. Pip and Chuck and Lionel in a new adventure. Oh, Budgie is a little helicopter. He is nippy. Look at him go with Budgie, the little helicopter. Budgie på glatis. Hvad det? Hvad? Hvor er? Budgie vågnede med et ryg og fandt sig selv ude i fri luft på en kold, kold vinterdag. Og så huskede han, hvad der var sket. Åh, selvfølgelig! Aftenen før var han løbet tør for brændstof, da han havde bragt fru Frederiksen til hospitalet gennem en storm, som kunne føde sit barn. Fy, jeg klarede det. Jeg måtte lande på den her bare mark. Hov, vent lige lidt. Man kan ikke glide på en bare mark. Ryn over toret. Det er en frossen sø. Jeg håber, jeg får brændstof, før isen smelter. Nej, Chuck, du skal slet ikke flyve brændstof ud til Budgie, ligesom du ikke skal flyve forsyninger ud til militærlejren. Åh, kom nu, kaptajn. Jeg kunne klare begge de jobs med lukkede øjne. Hvis du gjorde det, Chuck, ville det se ud, som om dine øjne var lukkede. Hva? Soldaterne skulle leve af helikopterbrændstof, og Budgie skulle prøve at flyve på færdigretter. kaptajn. Hippa flyver ud med brændstoffet. Ja, yeah, yuppie. Men du skal passe på sneen og isen, Pippa. Er brændstoffet klar? For det er jeg. Sne og is, Pippa. Hører du efter? Ja, Robert. Selvfølgelig. Jeg henter det lige. Whee! Whee! Og Ben, pas på! Lucy! Lucy, du så klodset. Undskyld, Ben. Hey, Lucy. Se lige der. Det er Budgie. Budgie? Det kan ikke være Budgie. Hey, jo det er. Vi må sige det til Tante Katrine. Kom nu. Tante Katrine! Pippa til Robert. Pippa til Robert. Skifter. Kom ind, Pippa. Skifter. Jeg er tæt på Budgies landingsplads, Robert. Så jeg lander lige straks. Sørg for, det er sikkert, Pippa. Det er sikkert, Robert. Der er fuldstændig flat som en pandekage. Jamen, så god landing, du. Skifter og slutter. Det er den lille helikopter fra Harerød. Ja, men hvad laver den her? Det ved vi ikke, tante. Ja, jeg ville ellers have serveret noget dejligt varm kakao, men vi må vist hellere undersøge det. Ja, kom. Hey, et fly til? Ja. Det er ligesom min lufthavn. Det er et indmotorsfly. Det er da det. Det er Pippa. Pippa? Halløj, det er en anden flyver. Det er Pippa. Hun vil da ikke prøve at... Budgie til Pippa. Skifter. Pippa til Budgie. Halløj, Budgie. Ja, det er brændstof. Skifter. Pippa, du kan ikke lande her. Nå, kan jeg ikke. Se så lige her. Nej, jeg mener, det er ikke mark, det er en... Wow! Nej, Pippa. Budgie til Pippa, er du okay? Ja, men jeg kører fast. Det er mægtigt. Hold da op. Kom nu. Kom nu, Ben. Halløj, det er jo Ben og Lucy fra lufthavnen. Jeg ved, hvad de laver her. Øj, hun sidder fast. Helt op til vingerne. Ja. Ben, hvad laver du? Ja, hvad laver du? Du skal ikke kravle rundt dernede.
Lastdøren står åben. Der er nogle dunke derinde. Hvad så? Det er benzindunke. Åh, pas nu på, Ben. Der er sedler på dem. Der står Bodgy. Selvfølgelig. Mm. Det er derfor Bodgy er, han er løbet tør for benzin. Jeg tror, du har ret, Lucy. Ben, ja? Er der måske en pumpe derinde? Nu skal jeg se. Din onkel Mathias brugte engang en pumpe til at fylde sin motorbåd op med. Ja, der er. Ah, så kan vi klare den. Ja, okay, men jeg sidder fast i en snedrive. Råber til Pippa. Det nytter ikke noget, gamle jæs. Radioen er utydelig. Det lyder, som om du råber en snedrive. Skifter og slut. Du skulle lade mig flyve, kaptajn. Og for 20. gang i dag, kald mig ikke for kaptajn. Okay, Robert. Sådan, Lucy, nu den tom. Gudskelov. Var det det? Ja, det var det hele. Godt. Nå, sådan. Og så kan den lille helikopter vist godt nå hjem. Fint. Hvis han altså kan starte. Vi må hellere gå lidt længere væk. Åh, det var meget bedre. Nå, så går vi i gang. Ja, sådan. Wow! Hvad? Åh nej! Hvad nu? Jamen dog. Der er noget galt. Jeg har det. Det er isen, der har frosset Bodges rotor til. Ja, men det kan vi ikke gøre så meget ved. Nej. Jo! Hvad? Kakaoen! Kakaoen? Vi kan hælde vores varme kakao på hans rotor. Min varme kakao? Åh, tante. Må vi? Det går ud over jer selv, hvis det ikke virker. Hent bare termokanderen. Hurra! Kakao? Jeg ved, om jeg kan lide det. Bodge til Pippa. Hvordan er kakao? Pippa til Bodge. Det aner jeg da ikke. Jeg kan slet ikke høre dig, Pippa. Men nu kan jeg jo selv smage det. Stå nu stille, Ben. Jeg prøver. Skynd dig lidt, før hovedrotoren fryser til igen. Så er det nu. Så afsted. Hurra! Godt klaret, begge to. Nå, kaptajn. Robert. Det var så det. Der var hvad, Chuck? Nu er det slut med vores to gode venner for evigt. Hvad? Bodgy og Pippa! Færdig! Fanget i sneen! Du skulle nu have sendt mig ud! Sikke noget togesnak! Jamen, hvor er de så? Og radioen er død! De er væk, kap! Bodgy til Robert! Bodgy til Robert! Sikke noget togesnak! Jeg var frosset til, Robert! Men jeg er okay nu. Skifter! Godt klaret, Bodgy! Men hvad med Pippa? Skifter! Hun sidder fast i en snedrive. Jeg skal til at hive hende ud! Vældig fint, Bodgy. Hiv forsigtigt. Skifter og slutter. Så, Pippa. Nu går det løs. Jeg glæder mig. Hiv bare til, Bodgy. Jeg håber, det virker. Selvfølgelig virker det da. Kom så, Bodgy. Jeg er ude. Han gjorde det. God gamle Bodgy. Robert til Bodgy. Nej, der er ikke mere at lave i dag. Der er sne i alle lufthavne. Kom tilbage, når det passer jer. Okay, skifter. Tak, Robert. Vi kommer nu. Skifter og slutter. Hey, Bodgy. Ja? Hvad sker der dernede? Og de står på ski. Lad os kigge med. Der er en meget stejl sti ned ad bakken, Pippa. Pippa til Bodgy, det er skiløjpen. Hvad er en skiløjpen? Yeah!
Åh, Budgie. Hey, se lige der. Det var det hurtigste løb i dag, over et sekund hurtigere. Og den store præmie til årets hurtigste styrtløber går til Budgie. Yeah! Fantastisk. Og I har haft et par meget spændende dage. Men tilbage til arbejde i morgen, okay? Ja, men det var sjovt, Robert. Ikke også, Budgie? Budgie? Åh, Budgie. Ha, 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 ha.